Jeg er Sebastian, og jeg er formand i elevrådet. Og jeg er Victor, og jeg er næstformand i elevrådet. Det her, det er vores nye tiltag, som er videoreferater fra vores elevrådsmøde. Vores første referatvideo her er fra mødet i sidste uge, den 28. marts, og som sædvanligt var det første punkt på dagsordenen nyt fra klasser. Tredje uge, de har et punkt med omkring, at de har dobbeltbookning af deres undervisning. Det betyder, at de får fravær, fordi at de er tvunget til at vælge mellem 2 undervisningsmoduler, der ligger på samme tid. Og det vil vi selvfølgelig gå videre ned i elevrådet, og vi tager det videre til samarbejdsudvalget, som står for at koordinere undervisningen. I udvalget for fysiske rammer blev der arbejdet med nye skabe, og der kommer sandsynligvis nye skabe på gangene, hvis brandmyndighederne vil tillade det. De kommer til at være i nogle af de huller, hvor man nogle dage kan sidde, og ved enkelte af håndvaskene vil blive fjernet, for at de kan være der. Samtidig er bliver der arbejdet på et nyt skabsystem nede i kælderen. Så var der også snak om, at AP-undervisningen for fremtiden den vil komme til at ligge i dansk og engelsk modulerne, sådan at der ikke vil være separate latin-moduler, men at det vil blive integreret i den øvrige sprogundervisning. I ekstra udvalg nævnte aktivitetsudvalget, at vores 2 repræsentanter der har været til møde med det nye vagtfirma, for at få dem sikkerhedstjekket, og for at vise dem rundt på skolen og få snakket om, hvordan de vil gøre tingene. Og så mindede de os samtidig om, at der på fredag er fredagscafé, med serveret, hvor det bliver serveret af lærerne, solgt af lærerne. Så husk folkens, fredag den 4. april kl. 15 er der fredagscafé, og fra 15.30 kan der købes øl, men der er maks 3 øl per mand. DGS, som er landsorganisationen for danske gymnasieelever, de holder landsmøde den 25. til 27. april. Nørres elever, vi har 5 stemmer, og vi i elevrådet regner med at sende nogle afsted, der blandt andet skal snakke om brugerbetalingen på gymnasier, og hvordan man kan informere og eventuelt ændre reglerne omkring det. Så skal det også siges, at elevrådet har lavet en ny side på Facebook, hvor vi vil opdatere om alt fra elevrådsarbejde og sociale arrangementer på Nørre Gymnasium. Den skal erstatte den gamle Facebook-bruger, vi har, og vi opfordrer alle sammen til at gå ind og synes godt om den, så I kan blive opdateret om, hvad vi går og laver. Det bliver samtidig også den faste kilde til de her fantastiske videoreferater, som vil blive et initiativ, vi tager op så meget som muligt til alle elevrådsmøder. Vi håber, I har nyt, og som altid, hvis I har nogle spørgsmål, så skal I være velkommen til at skrive dem ned under os i kommentarfeltet. Og med det er der vist ikke meget mere at skrive af for den her gang. Nej. Vi håber, I vil følge løbende med på elevrådssiden og i elevrådsarbejdet, og så ses vi til næste videoreferat eller rundt omkring på Nørre.